Hej Lea! Dør. Badeværelse. Og sauna. Ja, du er så fucking nederen. Jeg giver mig en lille rundvisning. Jeg ved det godt. Gang. Seriously? Vores værelse. Stop så, ja. Det er så hyggeligt. Du er så nederen. Det går helt ondt, hvis... Tøj. Okay, mennesker. Prøv lige at vente, giv lige en rundvisning. Dit kamera. Sig hej. Der er simpelthen ikke nogen kode. Så skal vi ind til vores dejlige spisebord. Rigtig hyggeligt. Nå, du filmede? Ja. Ej, jeg er ked. Ja, du skal da helt hernede. Men det går også. Han er værelse. Det ene. Der er et værelse. Eller et mere værelse. Vores dejlige. Pejs. Det er skønt. Sig hej. Hej. Ej, hvor er det hyggeligt. Har du vist badeværelset? Han. Værelse mere. Det er vores hyggelige lille bo. De næste par dage. Det er sgu okay. Filmer eller så billeder? Jeg filmer. Er der tøser, jeg tænkte på, er der tøsehygge i aften, eller er der værelsehygge, eller... Der er tøsehygge, synes jeg. Ja. Det var bare et spørgsmål. Lige været nemlig noget. Nej, det kan jeg sagt. Fordi der var noget spændfest, der var en fest. Ikke fordi jeg siger, at vi skal det, vel? Det kunne bare være hyggeligt. Jeg vil gerne være sjov. Måske hvad tak? Jeg er altså kun 5 almindelige til hver.
Nå. Anden dag. Og I skal tage op igen. Så er vi på vej op mod vores skisted, hvor vi står på ski, hvor vi så bliver hentet af en bus. Vi skal ind til Lillehammer. Der kommer fra bagtroppen. Sig hej! Åh, der er bakken. Check me out right here, yo. Bam, bam, bam. Jeg er fint, der har fået PMS. Hvor er vi på vej her, Helena? Du er lige det der mening. Ja, okay, så den er krydret ind i en lort. Sig hej, Jens. Sig hej. Er der spændt hos derovre? Ja. Filmer din numse. Numse Helena. Hvorfor? Gå ind! Nej, egentlig ikke. Ja. Har lyst. Ej, jeg har sex på den måde, faktisk. Så ind. Ej, jeg tænker nok, han er sikkert. Ej, det var helt ondt. Skal han også med her? Ej, hvor er det ondt. Jeg håber, den er rulletrap. Helena! Prøv at se mine fødder. Børns! Det går ikke så godt. Det var altså meget sjovere det sidste år. Der var nogen, der kørte ned og tage selfie. Hvad kigger jeg op? Mor, ja. Filmer du? Mhm. Jeg filmer dig lige nu. Okay, er du klar? Vent. Så er man en Lillehammer. I've been trying to do it right. I've been living a
lonely life. Hej, Lene. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. Nej, men jeg filmer. Du skal tage et billede nu. Nej. Morgen. Ja. Cool. So show me family, all the blood that I will bleed. I don't know where I belong. Hvor skal vi hen? I don't know where I went wrong, but I can write a song. I belong with you, you belong with me, my sweetheart. I belong with you, you belong with me, Din my numse. sweetheart. Du der løb bjerget herinde i Norge. Du kan det lige Norge. Hvor blev VP? Norway. Er jeg her fra Norge? Gå. Sagde det glat. Bare vi på Hvad glat. fanden hedder bjerget på Norge? Ikke. Hvad er det nu bjerget hedder på engelsk? Mountain. Du der løb mountain goats. Hvor blev VP? Ej, jeg går lige over spørge Norge. Jeg vil gerne vide det, for jeg vil rigtig gerne se en mountain goat. Hvorfor spørger du ikke bare på dansk? Det er næsten det samme. Fordi det er sjovere at spørge på engelsk. Du der løb mountain goats her in the Norway. Og det gør jeg, Kira. Det gør jeg. Det gør jeg, Kira. When I walk on by, girls be looking like they fly. I'm hip to the beat, walking down the street in my new freak, yeah. This is how I roll, animal print pants out control. It's Red Bull with the big ass bra, and like Bruce Lee. What did you say? Live. Du er så dum, Helena. No, I don't think so. Okay. It's only in the summertime there is goats in mountains. I don't know anything about that. Okay. Okay. Thank you. Ej, Helena. Du er så dum. Du kan godt gå ind der. Åh, Ja, jeg skal se bjerget til sommer. vi tager til Norge i Jeg sommertiden. skal se bjerget. Du skal se bjerget. Jeg har altid været på bjerget. Folketid. Siden busturen. Nej, ikke engang derhjemme. Da vi stod på en har smidt væk af folk. Det er lidt bjerget. Så der har jeg gerne set bjerget. Jeg skal ringe til min mor i aften og sige, der er bjerget. Okay. Der er den body shop. Mad. Mad. Jeg er fuld. Prøv at se det der udvalg af kager. Skal vi have noget til? Uff. Skal vi? Nej. Det skal du. Ej, prøv lige at se de kager der. Se den kage der. Uff. Kom, vi går ind i body shop. Øj, se de der reklame der. Rush. Hvad er det? Jeg vil kigge. Kan vi ikke finde en gave til Fie herinde? Nå jo. Vi køber en mountain goat til. Så vi lige fået fra The Body Shop. Jeg sætter sig stadig gerne have min madpakke. Hvor har en madpakke? Vi sidder der. Tror du, vi vil spise den af? Ved du hvad? Så må det komme og fjerne os. Sæt dig ned, så har vi sådan en romantisk dinner date. Vi kan også kaffe og vaffel. 39 kroner. Bare om vi kan få det med kæreste, så. Det kunne jeg godt overveje. Seriøst. Jamen, så koster det nok mere. Anne-Marie. Jeg skal være med. Er hun? Ja, hun står lige der. Ser min madpakke. Ej, hun køber kage. Selvfølgelig. Jeg glemte min madpakke. Eller ikke smurt en. Det var ikke. Nej, min er totalt klam. Må jeg få en bid?
Fina har Finder den avdelingen for som er litt ekstra. Højen. Den ser alligevel lækker ud, den der. Det er ikke lov å filme eller ta bilder inne. Undskyld.